En af de ting, der er lidt specielt ved Timmermans maskiner, det er, at de er utrolig servicevenlige. Det tager ikke ret lang tid at afklæde maskinen, så montøren han er klar til at lave service eller udføre reparationer på maskinen. Der medfølger en lille nøgle. Alle maskiner. Og med den, så får man simpelthen adgang til motorrum. Vi kan åbne toppladen her. Fuld adgang til køler og til oversiden motor. Så kan vi tage siderne her. De er nemme at koble af. De giver god arbejdsplads til motøren. Brændstoftanken åbnes let. Og så har du fri adgang til hele den ene side af motorrummet. Det kan vi gøre med begge sider. Og når du har gjort det, så er motorrummet det fri fra tre sider og giver montør let adgang. Lige så let den er at afklæde, lige så let er den at klæde på igen. Det vil sige, med en enkel bevægelse, så sætter du sideskærmene på. Klik. Så er det låst. Sådan. Kølefladen på sådan en Timmermans 3330, den er opbygget på den måde, at vi kan tage en beskyttelsesrist af. Den kan rengøres, og vi bruger maskinen. Det vil sige, at du kører ikke maskinen varm på en sommerdag, når du kører slår græs. Det tager ganske få sekunder at tage det her af, for den børste ren, du kan blæse den. Hvis du skal rengøre din køler yderligere, så er der kun én flade at rengøre. Det vil sige, at vi har vandkøler og oliekøler bygget op i den samme. Man skal til at skille det ad. Det vil sige, ingen værktøj for rengøring. Det er nemt, det er simpelt og sikkert. Monteringen af den her igen, det foregår bare ved, at det skal sættes ind på plads. Og så to låsestropper på, som er klar til at køre.